Nu vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan vi finder længden på vores skråtømmer i vores tre standard skråafstivninger, nemlig en 45, 30 og en 60 graders. Hvis vi starter herover med 45 graders skråafstivning, så skal vi først have fundet vores anlægspunkt. Det vil sige, der hvor skråtømmeret rammer ind på. Det skal være ind på etagedækket eller maks 60 cm under etagedækket. Det må aldrig nogensinde gå over et etagedække. Når vi så har målt op her langs væggen og finder vores anlægspunkt, så tager vi den højde, ganger med 1,4 og trækker 10 cm fra, så har vi længden på den skrå tømmer fra spidsen og ned til spidsen. Når vi så kommer over på vores 30 graders, så finder vi vores anlægspunkt, måler det stykke, tager højden og ganger den med 2, minus 10 cm, og så har vi igen længden fra spidsen til spidsen. Herover på 60 graders, højden fra jorden af op til anlægspunkt, tager den højde, gange med 1,15 og trækker 10 cm fra, og så har vi længden på vores skråtømmer fra spidsen og ned til spidsen. Så er der noget med stopklodser. Især når vi snakker 30 og 60'eren, skal vi lige være opmærksom på, at når vi har en 30 graders vinkel, så skal vores stopklods lige være 75 cm og ikke 60, som den ellers skal være. Så hernede ved 30 grader, 75 cm, op hvor der er 60 grader, skal den bare være 60. Når vi kommer herover til vores 60 graders, så skal den bare være 60 cm lang, vores stopklods her, hvor vi har 60 grader. Men oppe i toppen vil der automatisk være 30 grader, så der skal vi igen have en 75 cm stopklods på. Og det er simpelthen fordi, vi gerne vil have nogle flere søm i, fordi de stejle her trykker noget mere opad og op i vores stopklods, og tilsvarende nedad og ud i vores stopklods. Så de to lidt større, de andre 60 cm.